til dig, der hedder Rune, ikke også? Bare du ikke laver, siden du skal på ferie vest. De er jo lige halvanden gang større, end du er. De går og venter på dig. De ved godt, det kommer. Hvad er det, du er bange for? Er det de der tattoo-bøsser? Er det dem, du er bange for? Hvor lang tid skal du sidde? Jeg skal sidde 2 år. Det er meget simpelt. Enten smadrer du en, så bliver du smadret. Kan du fatte det? Jeg hjælper dig. Men hvad? Så du skal hjælpe en anden der. Det kører. Det går lås. Jeg ved godt, hvad I render rundt og laver. For nu er så aftaler du en pris til mig. Har du forstået det? Du er klar over, det er dig, der får problemerne, hvis det går galt. Værkerne er fucket med os. Hvad snakker du om os? Hvad? Hvem? Du skylder mig en fucking penge, mand. Fuck, nu er jeg Er du klar over det alvor, det her? Hvis det grund til, at alle jallerne ikke har hoppet på dig endnu, så skulle da fordi den gamle, han holder hånden over dig. Du skaffer de penge.